Og lidt. Blinkende trafiklys. Hold op med at blinke. Pej. Ja. Hey, dig. Pej. Nå, lad os se, hvad ellers. Ej, jeg er altid hey. Velkaner, forværlige væsener. Er du henvendig lidt, og du fugleelskere container. Og musikinstrumenter, der starter med S og B. Kan du ikke også sige den der med hvorfor hører du aldrig fra dine forældre? Nej, det er for en char. Ja. Et brev for deres forældre. Har jeg fået frem. Og her er der noget for kogesvar. Og så sagde jeg jo, hvad en pakke? Jeg venter noget fra Vild med store drager. Og så sagde han, nej, der er ikke en. Her er den. Det er hans liv. Livafre. Og så var jeg tænkte, hvad var det? Hvad var det? Så er det med, at han, med hvor dine forældre? Hey, hvorfor hører du altså for dine forældre? Så sagde jeg kan ikke huske mine forældre. Jeg har været forældreløs hele mit liv. Og så sagde Kai, så har du så altid haft et hjem, og så gjorde jeg sådan. Og så sagde hun, så skal der nu dit hjem, og så gik han væk ind, og så kiggede til Wu efter ham. Så til Wu lidt hans far. Ja, det kan man godt sige, han er blevet.